Jeg skal i dag tale til dem om begrebet reinkarnation. Reinkarnationstanken er jo her i Vesten en næsten ukendt tanke, mens den i Orienten jo er selve den tanke, som menneskene der i det store flertal baserer deres liv på. Mange mennesker i vores vestlige verden, de opponerer, når de hører om, at man skal fødes igen. Jeg kan ikke glemme, en gang for mange år siden, da Livets Bog lige var udkommet, der var der en avis, der skrev: denne mand tror på, at vi skal fødes igen og lever flere liv. Hvor herre bevares, vi andre har mere nok i dette ene. Jeg har så tit tænkt på netop denne sætning. Den er egentlig typisk for den vestlige verden. Den er typisk for en verden, hvor materialismen har sejret. En verden, hvor det timelige totalt dominerer på det åndeliges bekostning. Og så tilføjer mange, når de hører om denne tanke: jamen, den er hedensk. Den har ikke noget med kristendommen at gøre. Og så er sandheden dog den, at den er en ren kristen tanke. At den har langt mere med kristendommen at gøre, end det store flertal af kristne mennesker synes at være klar over. Det smukkeste bevis herfor har vi i Jesus' berømte tale, samtale med Nikodemus. Nikodemus siger til Jesus: du er en lærer udsendt af Gud. Og så begynder samtalen mellem disse to mennesker på et meget højt plan. Og der siger Jesus til ham disse berømte ord: uden at nogen bliver født på ny af vand og ånd, kan han ikke komme ind i mit rige. Denne sætning rummer i virkeligheden en hel verden. For begrebet vand var ifølge ældgammel jødisk terminologi identisk med urstoffet, identisk med al materie. I kan selv i Mosebøgerne læse dette og få det bekræftet. Jesus var jo jøde, var vokset ud af jødedommen og var fuldt fortrolig med de gamle skrifter, de gamle meninger. Og han siger da i vores sprog: uden at nogen på ny bliver fyldt i materien, med en ny bevidsthed kan han ikke komme ind i mit rige. For vand var for ham materie, og ånd var for ham bevidsthed. Og det, man ser her, at Jesus har været sig dette problem fuldt bevidst. Men i øvrigt dukker det atter og atter frem. Det dukker frem også i det gamle testamente. I det gamle testamente kan de hos Jeremias læse: før jeg dannede dig i moders liv, der kendte jeg dig. Hvorledes skulle Gud kunne kende et væsen, før han dannede ham i moders liv, hvis han ikke eksisterede, før han blev dannet i moders liv? Og så kan de læse i visdommens bog: da jeg var Gud, kom jeg ind i et ubesmittet legeme. Igen refererer dette til en sjælelig tilstand, som eksisterede før den fysiske, og vi har det i spørgsmålet fra disciplene til Jesus: rabbi, hvem har syndet, han selv eller hans forældre, siden han er født blev? Hvis, altså selve spørgsmålet forudsætter, at apostlene og Jesus har været fuldstændig bevidste i reinkarnationen. Det kommer også et andet og meget væsentligt sted. For hvorledes skulle apostlene kunne formulere dette spørgsmål: hvem har syndet, ham selv? I tilfælde han selv har syndet, må det være sket i et tidligere liv. For han var blind, da han kom ind i moders liv. Og så det meget stærke eksempel, der hvor de kommer til at tale om Johannes Døberen, og Jesus svarer, at Johannes Døberen var den til jordlivet tilbagevendte
Elias. Vi ser altså der, at man kan ikke i den almindelige kristendom tale om, at Jesus har undladt at tale om reinkarnationen. Han levede selv, han var kosmisk bevidst, han levede selv på denne sin tilstand og talte jo om den herlighed, han havde hos faderen, før han blev født her, før var verden var jeg. De vil altså se, at reinkarnationen kunne have spillet en uhyre rolle i kristendommen, om man ikke på et ret tidligt tidspunkt havde fjernet den. Og så kan man rent kosmisk stille spørgsmålet, hvorfor fjernede man reinkarnationen fra kristendommen? Det gjorde man, eller det gjorde livet, og det var ikke i og for sig en mand, det var jo menneskene selv i grupper, der vedtog disse ting, og dermed lukkede de døren for den åndelige tilstand, som præger orienten, og åbnede døren for materialismen. For ved at fjerne reinkarnationen, det der man har et evigt liv, at man har levet før dette liv, og at dette liv er en frugt af ens evige fortid, og der er noget basis for ens evige fremtid, ved at fjerne det store kosmiske perspektiv, der skabte man forestillingen om, at dette liv var det eneste liv. Og for at bøde på den manglende logik, den brist, der blev i tænkningen, når man fjernede reinkarnationen, skabte man arvesynden og nåden, og sikrede sig derigennem, at menneskene, som jo endnu ikke kunne tænke særligt, at menneskene der fik ligesom en kompensation for det, de der mistede. Jeg har tidligere sagt til dem i mine foredrag, at vores kosmiske udvikling fra dyreriget og frem dertil, hvor vi står i dag, er ligesom et vældigt drama i tre akter. Det første akt af dette vældige drama udspilles jo inden for det uintellektuelle område eller troens område, eller der, hvor mennesket ikke kan tænke selv, men må have autoriteter og støtte sig til. Der fødtes den religion, vi kender i dag. Den er direkte udledet af det egentlige dyrerige, hvor dyret instinktivt lystrede magten, lystrede den stærkeres ret. Og denne kosmiske automatfunktion, som bærer tilværelsen i dyreriget, fortsatte naturligvis ind hos de første primitive dyre mennesker og blev der til den religiøse kodeks, den moralske kerne, som vi kender som øje for øje og tand for tand, altså magtens idol. Men vi ser så, hvordan udviklingen fortsatte videre frem. Vi ser, hvordan mennesket igennem oplevelsen af magtens forfærdende tilbagevendende virkninger fik udviklet en følelse, som langsomt førte dem frem til den næste kosmiske akt. Den næste kosmiske akt, nemlig der, hvor vi møder ikke længere det uintellektuelle, men det intellektuelle menneske. Mennesket, som nu i kraft af livets uhyre pres over det sind, har lært at tænke. Men de må, når de tænker på intellektuelle mennesker, der må de aldrig glemme, at deres tankekoncentration, hvor meget man end beundrer den, er direkte rettet imod det område, hvor de har deres fleste erfaringer, hvor de har deres fleste begær, deres fleste behov, nemlig det materielle plan, den materielle verden. I det første område, der mødte vi de kosmisk døende mennesker, mennesker, som nu fjerner sig fra magtmoralen, fjerner sig fra den kosmiske automatiske førelse, for den var sikker. Hver eneste dyr, der går under, når at udstede dødsangstskrig i undergangsøjeblikket, og retter dermed en henvendelse til et ukendt forsyn om hjælp, det som senere blev til den primitive jordmenneskelige bøn. Og der vil de så se, at der hvor vi nu står, der er vi ligesom i et besynderligt kosmisk mellemakt. Vi er nået frem til tilværelsens kosmisk døde domæne. Jeg skal senere vise dem det på symbolerne. Det kosmisk døde domæne. Hvad er det for et domæne? Det er det domæne, hvor en af de største bibelske spådomme møder sin absolute fuldbyrdelse, sin absolute opfyldelse, nemlig den, der er udtrykt med ordene, den dag du æder
af frugterne fra kundskabens træ, skal du dø døden. Denne død, der er tale om, er ingen fysisk død. Den dag mennesket nåede frem til at kunne anvende de kosmisk intellektuelle kræfter i sin sjæl, der kunne det endelig få fuldbyrdet alle sine materielle begær, sit materielle behov. Og det er der, hvor vi står nu. Dansen om guldkalven, som vi har lært om i vores religiøse undervisning, det er den dans, de i dag ser fuldbyrdet alle vegne. Over hele jorden vil denne dans brede sig i større og større ringe. Den kom først til den del, hvor kristendommen skabtes, der hvor materialismen kunne sejre. Nu breder denne materialisme sig ud over jorden, ud over det fjerne østen, ud over det, man kalder ulandene. Man er dog, gudskelov, gået bort fra at oversætte dette u ved underudviklet, som man startede med. Nu er det teknisk uudviklede lande. De vil se, der er en fin nuance imellem disse to ord. Men vi ser i det fjerne østen, hvordan materialismen nu vokser frem, og vi ser over hele jorden, hvordan kosmiske impulser, som en gangbar menneskeheden, langsomt toner bort. Kristendommen står over for et frafald inden for troens område af simpelthen uoverskuelige dimensioner. Det samme gælder buddhismen, muhammedanismen, ja, det gælder hinduismen, det gælder alle disse store religioner, som havde til formål for følelsen, instinktet og følelsen, at forkynde troen på en guddoms eksistens og en åndelig verdens eksistens. Og derfor står vi nu i et grænseland. For den kosmisk døde periode er jo ikke den endelige og afsluttende periode i menneskets udvikling. Den kosmiske døde periode er den, der går forud for opstandelsen. Den, som alle de store henviste til ville komme. Jesus siger til sine disciple, jeg ved mange ting, men I kan ikke bære det. Så fortsætter han, når han den sandhedsånd kommer, der skal han tage af mit og give eder, og alt hvad han ser og hører, skal han fortælle. Buddha sagde på sit dødsleje til sine disciple, at han kun havde evnet at fortælle dem en brøkdel af det, han havde oplevet. Og Muhammed sagde direkte, hvis jeg fortalte jer, hvad jeg virkelig ved, ville I dræbe mig. De ser altså, at disse kosmisk bevidste, de har set en anden verden. De har set en verden hinsides den kosmisk døde, som de vidste skulle og måtte komme. Denne kosmiske opstandelse, som venter forude, det er den, der venter en menneskehed, når det sidste opgør med det dræbende princip har fuldbyrdet sig selv, og den manglende sum af følelse, som i dag udgør forudsætningen for skabelsen af en verden, altså en verden, hvor hele menneskeheden er forenet, når dette underskud af følelse, af manglende næstekærlighed, af manglende forståelse af livets indre samhørighed og harmoni, når dette manglende underskud er udlignet, står vi over for en verden af en helt ny kosmisk struktur. Denne nye struktur forudsætter ganske bestemte ting, nemlig at mennesket er kommet til kundskab om, at det er et evigt væsen. Og derfor vil reinkarnationen blive selve det åndelige fundament for alle fremtidens mennesker. Og hver den sjæl, som allerede i dag dybt i sit indre accepterer denne store tankes eksistens, er allerede nu på sporet af sig selv. For uden reinkarnation, ingen indre logik i nogen som helst. Intet svar på, hvorfor et barn fødes blindt, lamt, dødt, berøvet sine åndelige sanser. Ej heller noget svar på, hvorfor et barn fødes for blot at dø, måske få timer efter, måske få år efter, måske 20 år senere, mages ned på en slagmark. Selve livet, sådan som det er i sin natur,
som vi kender det i vores verden. Jeg tænker her på det menneskelige tankeliv, har ingen mulighed for nogen indre logik i samme øjeblik, man fjerner reinkarnationstanken, dette, at vi har levet i al evighed og skal leve i al evighed, og at vores fysiske liv kun er ganske små kraftbølger på vort åndeligt evige oceans overflade. Jeg stod en dag ved stranden sammen med Martinus, en meget, meget skøn sommerdag, og bølgerne kammede over gennet ved strandkanten ganske små med denne vidunderlige rislende lyd, de alle har oplevet. Og så sagde Martinus, da han har stået og betragtet det et øjeblik, Erik, sådan er et menneskes liv. Hverken mere eller mindre. Det synes så stort, mens det leves, og så snart I træder ud af jeres fysiske legeme, og det I kalder døden, har fuldbyrdet sit værk i jeres organisme, så vil I opfatte det svundne liv som sådan en lille bølge. Foran jer ligger det vældige ocean med sine millioner, utalte millioner af nye bølger. Og det lærer man sig at forstå, når man, som jeg udtrykte det i mit sidste foredrag, når frem til den røde linje, der adskiller den kosmisk døde verden fra den kommende nye verden, nemlig der, hvor man dybt i sit eget indre forstår, at bevægelse kan ikke opleve bevægelse. Energi kan ikke opleve energi. Alt, hvad vi kender som bevægelse, og det er jo hele det vældige univers. Det er et svimlende hav af bevægelser. Men der er noget bag om denne bevægelse, som ikke er bevægelse, og det er det noget, vi udtrykker med ordet jeg. Det er os, der oplever bevægelsen, og i vort møde med denne bevægelse, der opstår skabelsen af vores bevidsthed. Jeg vil gerne have slukket lys. Jeg har meget ofte i mit liv forsøgt at indprente et hvert menneske, som hører min stemme, at der i livet kun er to væsener, dem selv og Gud. Der er ingen livsindstilling, der er farligere at leve på, end den, at man kan tro, at man kan blive de andre, og de andre kan blive en. Vi kom nøgne, og vi skal gå nøgne. Det er så uhyre vigtigt for mennesket, at det lærer sig at forstå ensomhedens mysterium. For ensomheden er ikke det, menneskene har gjort den til. En ulykkelig tilstand, som man ikke kan holde ud. Barnet kan ikke holde ensomheden ud. Barnet må være i nærheden af sin far og sin mor. Barnet må som dyret leve beskyttet inden for en flok, den værer sig nok så lille. Men det voksne menneske, menneske som er nået frem til åndelig skelsår og alder, til sjælelig modenhed, må kunne stå alene og må kunne lære sig at forstå, at ligegyldigt hvor højt man elsker et andet menneske, føler sig knyttet til det, så kan denne kærlighed ikke erstatte den kærlighed, vi har givet navnet Guds kærlighed. Vi kan naturligvis i forelskelsens rus være så hjernelammede, at vi kun ser og hører et andet menneske. Men de ved jo, som jeg ved det, at det går over. En dag er man igen tilbage, og der drejer det sig om, at man i kraft af sin åndelige søgen kan ændre den ulykkelige, negative ensomhedsfølelse til at blive en lykkelig, positiv ensomhedsfølelse.
hvor man, selvom det kan synes mærkeligt, når man siger det, men som alligevel er en realitet, når man kan lære sig selv at leve sammen med Gud. For at leve sammen med Gud er jo dog at leve sammen med det ganske univers. Det er at føle sin sjæl gennem rislet af salighed ved synet af en lille blomst. Løg man måske selv har lagt og gået nu og ventet på, blomsten skal komme, og den folder sig ud, og en dag står man i solen og ser dette guddommelige mirakel ske for øjnene af en. Det er, når man en aftenstund foråret sidder og lytter til den første solsort, der fløjter og fortæller os, at våren er på vej. Det er en høstaften at stå og stirre på de milliarder af de milliarder af stjerner over hovedet, og inde i sig selv vide, at der, i dette vældige univers, er der millioner af kloder mage til den, vi selv bor på. Kloder under os i udvikling, kloder over os i udvikling, kloder, som er belyst af 3 og 4 og 5 forskelligt farvede sole, rigtige menneskeriger, hvor livet har ganske andre nuancer, ganske andre strålende oplevelser i vente til os. Det er at lære sig selv at tale med Gud, som man taler med sin næste. Det er her på det fysiske plan at gøre sig fri af fjendtlige følelser imod nogen eller imod noget. Jeg har aldrig opfattet næstekærligheden som noget udflydende sentimentalt. Jeg har dybt i Abrahams ord til Lot fundet et ståsted, som gør mig meget tryg. Går du til højre, så går jeg til venstre. Går du til venstre, så går jeg til højre. Der er plads nok i verden, lad der ikke være strid imellem os. Næstekærligheden kræver ikke af os, at vi skal omfavne enhver. For der er mennesker, som bærer knive, og det er ikke godt at omfavne dem. Men har man en fornemmelse af disse knive, så kan man smile venligt, man kan trække sig tilbage, som Martinus udtrykte det over for mig en gang. Fordi man træder ned i en rendesten, behøver man da ikke at fortsætte sin vandring i rendestenen. Man kan træde op på fortovet igen. Der er mennesker, som fører negative og triste tanker ind i en. Dem må man lære sig at gøre sig fri af. De er Guds sønner, som vi er Guds sønner. Men deres mål er ikke vores mål, selvom det i det ydre kan se sådan ud. Misforstå mig ikke. Jeg kræver af mig selv en uhyre tolerance over for livet, men jeg kræver aldrig tossegodhed, hverken af mig selv eller af noget andet menneske. Netop fordi vi er ensomme, er det af uhyre betydning, at vi lærer os selv at kende. Man kan ikke fatte reinkarnationstanken eller dens inderste idé, før man ved, hvad man selv er. Og nu er det jo lykkeligvis sådan for alle levende væsener, at uanset hvor meget de er interesserede i livet og i andre mennesker, så er de altid og under alle forhold meget interesserede i sig selv, samtidig mest. Og de vil da se, at netop dette interesseobjekt, det må man til bunds i, før verden kan åbne sig for en. For så vidunderligt er livet indrettet, at det åbner sig kun for en i samme grad, som man kender sig selv. Man vil opdage da, at alt hvad der er udenfor, først var indenfor. Man vil finde alle tingene inde i sig selv, og en skønne dag vil man også finde det største af alt, hvad man søgte. Man vil finde Gud. Man vil opleve, at vi og han fra tidernes evighed og til tidernes evighed vil være et. Det var det, Jesus udtrykte med ordene: Faderen og jeg, vi er et. Faderen og jeg, vi er enige i, at sådan som
Hele livet er indrettet, er alt, som det skal være. Det er så godt. Og vi ser der her ind i os selv. Nu skræller vi hele den fysiske verden bort. Tilbage bliver den kendsgerning, at vi er noget, ud fra hvilken der stråler energi. En noget tilbage til hvilken der vælger energi. Vi ser dette flammehav. Vi er noget, som har en evig evne til at skabe og frembringe. Jeg vil ikke her fordybe mig i disse analyser. Jeg vil komme til dem senere, men jeg har gennemgået dem med de fleste af dem. For nye, som er til stede her, måske for første gang, og føler bevidstheden helt overvældet af disse ting, må jeg i nogen grad henvise til vort arbejdes litteratur. Her går jeg altså ud fra som en klar forudsætning, at de forstår, at der er dette noget inde i dem selv, og at dette noget må være hævet over bevægelse. For hvis det ikke var det, ville bevægelse kunne opleve bevægelse, ville et bilhjul kunne opleve et andet bilhjul i fart, ville denne talerstol, som er bevægelse, kunne opleve min krop, som også er bevægelse. Men der er en forskel mellem mig og denne talerstol. Jeg kan opleve den, den kan ikke opleve mig, uanset at den er opbygget af utalte myriader af levende væsener. Det ændrer ikke billedet, at alt, hvad vi kender som materie, der bag det eksisterer dette noget, men i dette tilfælde her er vi altså inden for et kosmisk perspektivforhold, som fortæller os, at den omkringværende materie kan ikke opleve os. Vi oplever den. Vi oplever vores omgivelser. Vi vekselvirker med vores omgivelser, og i denne vekselvirkning opstår vores erfaringer, og igennem denne, disse erfaringer fødes vores bevidsthed. Og det er det, Martinus har ønsket at vise her. Han har ønsket at vise dem selve det skabende princip, selve dette, at jeget er tilknyttet et urbegær, begæret efter at leve, begæret efter at opleve. Og det er jo netop det, der er kendetegnet på den modne sjæl. At den modne sjæl standser ikke sin oplevelseshunger, det gør kun den umodne. Den umodne bliver træt og størkner og bliver meget ofte en åndelig kalket grav eller et mentalt fængsel, et menneske, om hvilket man ved, at spørger man det sådan og sådan, svarer det sådan og sådan, og sådan og sådan, og sådan og sådan. Man er altså ikke længere sammen med en levende sjæl, man er sammen med en række stivnede, størknede meninger, og det er i virkeligheden døden. Her ser de det virkelige liv. Det er deres evighedslæge. Det er dette, som altid har været og altid vil være, fordi de altid har haft dette begær efter at opleve. Dette begær skabte deres bevidsthed, og jeg vil gerne bede om det næste symbol. Det er om denne bevidsthed, at vi står over for en af de store kosmiske faldgrupper, et hvert menneske må forsøge at værge sig imod. For vi har gjort os for meget til et med denne bevidsthed og dens fysiske konsekvens, vort nuværende instrument, vort fysiske legeme. Når vi siger, jeg falder, siger vi i virkeligheden noget forkert. For de kan ikke falde, men deres krop kan i kraft af tyngdeloven falde. Det er ikke vores øjne, der ser. Det er ikke vores tunge, der smager. Det er os, der anvender alle disse instrumenter. Og faktisk bliver ulykkelige, hvis vi mister et af disse instrumenter, for der mister vi en del af vores sanse mulighed. Her har vi vores bevidsthed. Her har vi igen jeget og strålerne, skabeevnen. Og her har vi den vældige omkringværende verden, og de ser, at vi vekselvirker med denne verden, både i mikro, i mellem og i makrokosmos, og ud af vores vekselvirkning opstår vores bevidsthed, som bygger på seks fundamentale organer, nemlig vores evne til at ane, vores evne til at blive rasende, vores evne til at føle medlidenhed, kærlighed og barmhjertighed, vores evne til at definere og analysere, vores evne til intuitivt at opleve, og vores evne til at erindre. Alle har vi disse evner. De er simpelthen vores evige kosmiske arv. Og det er igennem spillet hen over disse evner, disse kosmiske organer, at vores bevidsthed skabes. Og der står vi så igen, at vores bevidsthed skabes. Altså, vores bevidsthed er ikke os.
Vi er skaberen af vores bevidsthed, og derfor taler vi i vores verden om sovende ånder, om små ånder, om døde ånder og om levende mennesker. De vil se, at hvert enkelt menneske ved, i hvert tilfælde med sikkerhed, at det ikke er det dummeste menneske, der findes. I det øjeblik, vi vender spørgsmålet om, at det heller ikke er det klogeste, der findes, der rejser der sig tvivl hos nogle. Men virkeligheden er altså den, at der stadig over os er mennesker i udvikling, og mennesker under os i udvikling. Og vi står herover for et selvsagt kosmisk spil, alle modne mennesker ved. Og det er, at om vi ikke tager os af de små, altså dem, som er under os i udvikling, manifesterer vi over for dem, der er over os i udvikling, en sådan mangel på kærlighed, at de er uinteresserede i os. De kender det inden for livspraktiske felter som snobberi, men der er det inden for meget små og meget begrænsede områder. Men jeg kan sige dem, at det er jo netop i dette, at ville ofre sig for de små, at livs mysteriet løser sig selv. Man har sagt, og det har ofte undret mig her i Vesterlandene, de kender alle beretningen om Jesus lignelsen om den barmhjertige samaritan. Hvorledes den ene stod af og ofrede sig for den, som var slået ned af røverne. Man har i vores verden, den kristne verden, ofte hævdet, at buddhismen var hjertekold. Der var ingen indre kærlighed til næsten i buddhismen. Buddha, en af Buddhas skønneste fortællinger, er, han kom vandrende med sine munke og kom til et hus, hvor der lå en mand. Syg, dødsens syg, men så fyldt med bylder og elendighed, at alle flygtede fra ham, så forfærdeligt var det. Og der siger fortællingen om Buddha, at han gik ind til denne mand. Han vaskede ham, han passede ham og plejede ham, til at han var kommet så meget til kræfter, at andre kunne afløse ham. Overalt, hvor jeg har søgt, og jeg har søgt i mange bøger snart, der har jeg fundet, at alle disse store, de følger den samme lov, det samme indre krav. Jeg kan ikke se nogen forskel på beretningen om Buddhas optræden her og beretningen om den barmhjertige samaritan. Og jeg har aldrig mødt buddhister, der har givet udtryk for manglende kærlighed. De spiser jo dog for eksempel ikke dyr, og selvom mange kristne forskere hævder, at de spiser ikke dyrene, fordi de opfatter dyrene som levende, men kun fordi de vil altså ikke påføre dem pine, så møder vi igen denne mangel på indre logik. Pine er ikke noget fysisk, det er noget psykisk. Og de buddhister, som jeg ikke alene selv har talt med, som jeg har holdt foredrag for, om disse problemer her, var i templet i Bombay, disse buddhister havde nøjagtig samme indstilling til dyrene, som de og jeg har. Men altså, vær klar over, vi har en bevidsthed. Alt levende har en bevidsthed. Planten har en bevidsthed, men den udtryk med den røde farve her, den domineres kun af en eneste ting, af anelse, af instinkt. Planten er ikke en plastik ting. Planten, den levende plante, den drejer sig mod lyset og åbner sig for solen, altså livs ytringer. Dyret har bevidsthed. Dyret kan føle smerte. Dyret kan give udtryk for sorg. Vi hører dog jævnligt om hunde, der nægter at spise, når deres herrer er død. Man har eksempler på hunde, der er efterladt fra skibe, har løbet på stranden, ville ikke lade sig fange, ville ikke tages bort. Man fandt dem udhungrede og døde. Og alle, som har haft med dyr at gøre, vil vide, at disse dyr, som knytter sig til dem, ytrer i mange tilfælde meget stor kærlighed til det menneske, som tager sig af det. Det er, der er noget sjæleligt, ja, jeg vil sige det, noget sjældent næsten, man kan jo ikke så godt bruge udtrykket abnorm, fordi det er almengældende, men der er noget sjældent koldt, noget dødt, noget frossent
i de menneskers sjæle, som ikke kan forstå, at dyret har en bevidsthed, og der til denne bevidsthed er knyttet et jeg. Vi har os selv her. Vi er mennesker på vej. Vi er kommet fra dyreriet, og vi er på vej imod denne verden, som Martinus har givet navnet det rigtige menneskerige. Den verden, om hvilket Jesus sagde, mit rige er ikke af denne verden. Det var af denne verden. For han dokumenterede det ved at sige senere hen, i mit rige tages der ikke til ægte. Og hvad skal mennesker, for hvem ægteskabet er selve paradiset i en sådan verden? Og vi har her en verden, Martinus kalder visdomsrige, og så den guddommelige verden og salighedsriget, som beror på erindringer. Det er ting, vi atter og atter vil vende tilbage til, men når vi nu retter vores tanke imod reinkarnationen, er der noget, vi må se på, noget, som vi i denne forbindelse må have kastet et klart lys over, må jeg bede om det næste symbol. Vi ser nemlig her evighed. Vi har her det evige nu. Vi har her selve livsoplevelsen. Hvad vil det sige at opleve livet? Det vil sige at opleve en endeløs kæde af nuer, som føjer sig sammen og danner vores bevidsthed. Vi er det faste punkt. Vi er her. Det er vores nuværende liv her. Det har denne tone, fordi vi lever i en verden af drab, af mord, af brutalitet, af grusomhed. Vi kommer fra en verden, hvor to andre kosmiske grundkræfter spillede den dominerende rolle, nemlig tyngde, eksplosion, følelse og instinkt. En sådan verden gav mørkere verdener end den vi kender, hvor nu intelligensen begynder at sætte ind. Menneskene havde det ikke så komfortabelt, som vi har det i dag. De havde ikke den mulighed for hjælp, som vi har i dag. Lægevidenskaben stod ikke på det trin, den står her. Den stod den ikke på disse stadier her. Og nu ser vi så, hvorledes livet ytrer sig. Vi ser, der udgår energier fra os, og de kommer tilbage til os med det samme. Og vi har energier, altså det er jo det daglige spil, vi kender. Der er utallige små kredsløb, som vi kan følge i vores daglige liv, om vi har øjne åbnet derfor. Jeg ved ikke, om de for nylig læste om taxamordet i Hamburg, hvor en ung mand får tilfredsstillet en ung kvindes gærighed. Stak en taxachauffør ned, vendte tilbage og forklarede, hvad han havde gjort, og de var også tilfredse, og rådede ham så til at rejse til en anden by, indtil det hele var dysset ned. Men det var toget, og på vejen til banegården gik han vildt. Og resultatet blev, at han endte nøjagtigt der, hvor han havde begået mordet, og hvor politiet med det samme tog ham, og i hans lommer fandt kvitteringen for den dolk, han havde anvendt til mordet. De vil altså der se et kredsløb fuldbyrdet inden for ganske få timer. Og hvis de selv lærte dem at følge disse energier i deres egen liv, så vil de gang på gang blive forbavset over, hvordan dette kosmiske kredsløbsprincip, som vi om lidt skal vende tilbage til, hvordan det gør sig gældende ustandseligt i vores liv og demonstrerer loven som selv så høst. Men vi ser også, at der kommer energier tilbage i vores nuværende liv, som har råd i tidligere liv. Og vi ser, at der går energier ud fra os, som først kommer til udfoldelse i kommende liv. De vil altså se, at selve livet opleves på den måde, at vores evige fremtid kommer glidende imod os, bliver til nutid og glider igen forbi os og bliver til fortid. Vi er altid som øjet på enden af en evig kosmisk raket. Vi er altid på vej, vil altid være på vej imod livsoplevelse, på vej imod nye oplevelser. Og dette at vi dør ændrer intet i dette store spil, ganske få timer efter, at døden har fuldbyrdet sit værk i vores organisme, er vi igen på vej, og mange sørgende efterladte ville blive overrasket over, hvor stor en rolle begrebet nysgerrighed spiller. For at vågne op i en ny organisme, omgivet af levende, leende, glade mennesker, som man har kendt, som er gået forud for en, som byder en velkommen, det fører jo ikke så meget til sorg, som man måske forestiller sig. Det er os, der sørger, det er os, der savner, for det er os, der er bundet i uvidenhedens
mange fangarme. Den, som er fri, fortsætter efter nøjagtigt det, som her er vist. Han er nu i en ny verden, nye oplevelser, skønne oplevelser, fordi døden ikke er, som menneskene forestiller sig, en endelig afslutning. Det er en port til en verden af lys og skønhed for den, som har stræbt efter at leve sit liv medlovende, sit liv i kontakt med det, der udløstes i Gethsemane have, i den allerfornemmeste bøn, menneskene nogensinde kan få. Herre, ske ikke min, men din guddommelige vilje. Den, som stræber efter at opfylde livs lovene, den, som stræber efter at forlade dødens domæne og gå ind i livets område, beskytte livet, bevare livet, hjælpe livet, dette menneske har aldrig noget at frygte. Sådan ytrer vor evige kosmiske tilværelse sig. Vi går fra det mørke mod det lyse. Dette liv er lysere end vor foregående. De kan se, Martinus har symboliseret det sådan, og vor kommende liv bliver lysere og lysere, for vi er på vej. Vi er det næste symbol. Vi er med Martinus en såret flygtning imellem to riger. Vi er ikke længere et dyr, men vi har dyrets blod i vore år. Vi er endnu ikke det menneske, vi gerne ville være, men vi er på vej til at blive dette menneske. Dybt i vort eget sjælelige rum er der en voldsom spænding imellem disse to sjælelige strukturer, en spænding imellem to kosmiske inspirationskerner, to kosmiske moralformer, drabet og livet, hævnen og kærligheden, hadet og tilgivelsen. De vil se, at vi har denne spænding i os dag efter dag. Og jo mere bevidst vi bliver i drømmen om mennesket, jo stærkere toner dette væsen frem i vores bevidsthed, fordi vi stadigvæk har kainsmærket på vores pande. Det er ikke deres og min natur at elske alt og alle. Det er deres og min natur at elske det, vi kan lide, og afsky det, vi ikke kan lide. Men, siger Martinus, først den dag mennesket søger Gud i mørket, først den dag mennesket forstår, at alt det ved livet, vi ikke kan lide, er noget ved Guds egen bevidsthed, vi ikke kan lide. Først den dag begynder mennesket for alvor at vokse frem og blive modent. For kun at søge det, vi selv kan lide, det er i virkeligheden at søge tomheden. Der standser vor vækst, der forkæler vi bare os selv. Men gå imod det, som vi ikke synes om. Gå det imod. Prøve at gøre nytte på områder, der byder vor egen sjæl imod. Det er at vokse. For hver eneste ting, vi der overvinder og besidder, hver eneste af disse ting har ændret os fra dyr til mennesker. Derfor vil de se, kender alle disse egenskaber, jeg behøver ikke at remse dem af. De eksisterer i vores sind. Vi ved, vi er sådan, og vi ved, at vi så gerne ville være sådan. Her står vi så over for et princip, som kan hjælpe os, for det må de aldrig glemme. Martinus' mission iblandt dem og mig er ikke den, at han kan give os kosmisk bevidsthed. Han kan ikke give os den indre fred ved et trylleslag, som vi søger. Han kan kun give os midlerne i hænden til at nedkæmpe de naturer i vort eget sind, der udgør den største hindring for vores egen personlige oplevelse af lyset. Gerne ved om det næste symbol. Martinus viser os på dette symbol. Han viser os her en kosmisk udviklingsplan af enorme dimensioner. Han viser os her den verden, vi befinder os i, og den verden, vi er på vej imod. Jeg sagde til dem, at vi har nået de kosmisk dødes område. Livets høje sol er bort, og det er denne verden. Hvor vi ned her, så ser vi, at her møder vi det jordiske menneske. Her har vi dyreriget, og de ser, at det deler sig i det egentlige dyrerige, og der er de jordiske mennesker.
og det jordiske menneske befinder sig nu lige i nærheden af denne tilstand her. Døden er vinteren, døden er frosten, døden er kulden, døden er det bundne, døden er kontrasten til sommerens pulserende liv. Alt er stivnet, det kan se smukt ud ude i den ydre natur, men vi kan jo kun udholde det skønne i vinteren ved drømmen om sommeren. Hvis vi vidste, at vi skulle leve i et evigt isørken, ville vi forbande vort eget liv. Når vi synes, at vinteren kan være vældig skøn, fordi den jo åbenbarer også anderlige sider, så er det jo kun fordi vi ved, at den er en kontrast til noget, som skal komme. Den vinter, som vi ser ude, bor i vor egen sjæl, bor i alt det inde i os, som er imod selve livet. Det er de områder, hvor vores kærlighed til næsten er begrænset til vor egen familie, vor egen slægt, vor egen nation. Men, siger Martinus, som livet i det små afslører kredsløbsprincippet, afslører det det også i det store. Kredsløbsprincippet er jo ikke noget nyt for menneskene. Vi har døgnet med dets fire tider. Vi har året med dets vinter, dets forår, dets sommer, dets efterår. Vi ser overalt, hvor vi møder livet, at det ytrer sig. Frem barndommen, den lyse, den lykkelige tid, hvor vi stadig lever, beskyttet af de åndelige verdens energier. Vi har ungdommen, hvor vi nærmer os det fysiske plan, og hvor vores sjæl begynder at tone farve. Vi har manddommen, hvor vi er direkte på det fysiske plan. Og så kommer efteråret, kommer vinteren, og vi går bort fra denne verden. Overalt ser vi dette kredsløbsprincip udfolde sig. Og, siger Martinus, ulykken for det intellektuelle, eller det kosmisk døde menneske, er, at det ikke forstår det evige bag om dette vældige kosmiske kredsløbsprincip. Til forstod det det evige, så ville det også opdage, at dets egen sjæl er undergivet denne kosmiske forvandlingsprincip, dette kosmiske kredsløbsprincip. Der ville det forstå, at der hvor det nu er, der er det et dødt væsen. Der er det afskåret fra den vældige kosmiske helhed, som sender liv og varme igennem de høje åndelige væsener, de væsener, som skaber de verdener, vi kalder de åndelige verdener. Men, siger Martinus, dette er i færd med at blive ændret. Mennesket forstår, at et vældigt kosmisk tøbrud er på vej. Den hårde is slår revner hele jorden over. Nye tanker trænger ind i menneskets sind, tanker, som opløser og som destruerer vinterens kulde, destruerer egoismens inderste natur. En gang var vi bare mænd og kvinder. Mine senere foredrag vil vise dem, at vi i dag i virkeligheden er langt mere mennesker, end vi er mænd og kvinder. En gang var vi bundet til døden på ærens magt for fædrelandets skyld, og vi afskyede nationerne omkring os, til kun vor nation var Gud velbehagelig. I kan se det i alle nationale sangene. Der er stadig mennesker, der lyser rødt hvidt ud af øjnene, når de hører kong Christian, og blot gult, når de hører på svensk og på alle de forskellige sprog. De vil se, øjnene stråler, og de føler, at de er meget bedre end de andre. Men disse tanker dør. Hen over verden går der i dag en international tanke på højeste plan, en universel idé, som langsomt vil omforme de nationer, der er blevet stammernes endelige resultat, til den homogene stat, som vi kalder verdens forenede stater. Og vi ser, hvorledes der i det små, den der har øjne at se med, ørerne at høre med, oplever det ganske tydeligt. I vores nation har vi, som i øvrigt på et fremtidigt politisk kort, var indtegnet og rubriceret som slagteri i Danmark, simpelthen. Der begynder vi at opleve nye love.
Ganske vist lever vi af at slagte svin mere end nogen anden nation gør. Men vi har vedtaget en lov, som siger, at grisen skal dræbes i bevidstløs tilstand. Det er ganske sandt, at det eneste, vi ikke kan bruge af svinet, er skriget. Men vi kan altså heller ikke holde ud og høre det. Og hvorfor kan vi ikke holde ud og høre det? Det har rørt ved noget i vores samvittighed. Noget inde i os begynder at reagere. Vi får love, som forhindrer disse ting. Og en skønne dag vokser menneskene. Altså i dette land, bort fra denne ernæringsform. Vi ser den vegetariske tanke, som hører en kommende verden til, trænge ind i mange menneskers sind og stille spørgsmål. Og menneskene begynder at ændre deres væremåde på disse felter. Vi ser det inden for det seksuelle livsområde, hvor stenhårde, iskolde opfattelser af variationer langsomt viger for en dybere human forståelse af menneskets ret til at leve. Ingen steder stiller kravet om tolerance så hårdt et krav til det udviklede menneske, som netop inden for dette område, hvor det må indstille sig på, at den form for samliv, som menneskene har haft gennem junglen og op til vores tid, står over for afløsninger af mange varierende former. Vi ser, hvordan troen på pengenes magt langsomt bliver brudt. Vi går frem imod en verden, hvor vi lærer at forstå, at alle er fødte med samme ret til samme materielle goder. Vi går frem imod en verden, hvor den nationale borger tilstand bliver afløst af verdens borgere. Og de ser her i et lille glimt, og jeg må appellere lidt her til deres humoristiske sans, i øvrigt en sans dyret ikke har, som kun mennesket har, og som man bør stræbe efter at udvikle meget stærkt. De vil nemlig se, at når en ung pige i vort land begynder at svulme betænkeligt, så venter hun sig ikke en dansker. Det hører man aldrig. Nej, hun venter sig en lille verdensborger. Men dette verdensborgerskab er begrænset til 9 måneder. De ser altså, at vi er på vej. En ny verden toner frem. Vinterens område strækker sig hertil. Et kosmisk forår begynder at sælge sin vældige varme ned i vinterens regioner. De ser, hvordan solens lys tager til. Mennesket skal i al evighed æde deres brød i deres ansigtsved og føde deres børn med smerte. Dette område ophører ved den linje der, og der træder menneskene nu ind i et kosmisk forår, som strækker sig igennem det rigtige menneskerige og helt ind i visdomsriget og helt ind i den guddommelige verden. Og der ser de så lyset tone frem i al sin vælde. Der er mennesket på sit livs højeste skabepunkt. Der taler det med Gud, som man taler med sin næste. Der er det gået fra Guds sekundære område ind i Guds primære område. Guds sekundære område. Hvad er det? Det er det område, hvor lidelsen udgør det kamuflerede lys. Uden lidelse, uden selvoplevet smerte, ingen åndelig vækst. Det vi kalder smerte er ingen forbandelse kosmisk set. Det er de instrumenter, Gud må anvende for at frigøre os fra en knugende arktisk kosmisk tilstand. Martinus siger gang på gang, at intet menneske åndeligt er mere, end det har grædt sig ind til. Der hvor det har grædt, der hvor det på sin egen krop og i sin egen sjæl har oplevet en smerte, der er det blevet født som menneske, der er kærligheden groet frem i det sind. Men på de områder, hvor det ikke selv har lidt, der dømmer det. Og der går en direkte linje fra det, jeg her siger, tilbage til Kristus berømte ord, dømmer ikke, til med hvad der vi dømme, skal I selv dømmes. Man dømmer kun på de felter, hvor man er åndeligt uvidende. Der, hvor man har viden, der tilgiver man, der forstår man, der hjælper man. Og derfor vil de se, at vi behøver dette vældige lys, og dette lys er inkarneret i vores verden igennem alle de vise, som kom fra dette høje plan og gik ned i vores verden og fødte de første store idéer i vores sjæl om humanisme. Vi er på vej imod en humanisme af helt andre dimensioner end den, der forkyndes ved de respektive universiteter. En humanisme, en næste kærlighed, som forpligter det levende væsen til at beskytte og elske livet, i hvilken form det så end fremtræder. Vi er på vej imod et kosmisk solskin af umådelige dimensioner. Men bagom dette, vi ser,
Der vil vi så gå ind i et efterårsperiode, og en ny vintertilstand vil komme. Hvorfor? Fordi de skal vide, at al sansning, al livsoplevelse hviler på tilværelsens vældige kontrastprincip. Uden kontraster, ingen sansning. Og de vil se, at kontrastprincippet ytrer sig i deres sjælelige natur igennem to begreber, de kender. Hunger og mættelse. Vi er i dag mætte af drabet, mætte af hadet, mætte af grusomheden. I vores sjæl er der født en umådelig længsel efter modsætningen til disse tilstande, og de drager os som en magnet drager jernfilsbunderne. En dag vil vi være nået til denne verden, og vi vil i æoner af tid, i en ubegrænset tid, opleve lys og skønhed. Men således er livet bygget, at om dette lys skulle vare i evighedernes evighed, der ville det trætte vores sjæl, og vi ville ende med at hade det. Og sådan er det heller ikke. Som sjælens rum bliver fyldt med mørke, og senere bliver fyldt med lys, således drejer livets vældige kosmiske hjul og spiralmæssigt frem imod gentagelse på gentagelse af de samme store evige principper. I dag er det vigtigt for os at vide, at vores kurs nu går imod lyset. Men vi må vide, at det mørke, som vi oplevede herhenne, og som vil gentage sig her, efter et vældig kosmisk kredsløbs fuldbyrdelse, ikke er et ondt mørke. Og de må fjerne fra deres sind enhver forestilling om, at de igen skal ned. De kommer aldrig ned. De vil altid komme op. Og de vil aldrig komme til at betræde disse regioner, før deres egen sjæl fordrer det af dem. Som tænkende menneske må de lære dem selv at forstå, at eksisterede kontrastprincippet ikke, eksisterede hunger- og mættelsesprincippet ikke, der eksisterede i virkeligheden kærligheden heller ikke, og der eksisterede Guds bevidsthed heller ikke. Vi er i dag mætte af at dræbe. Vi er færdige med at leve i Guds sekundære del. Stod det til os selv, flygtede vi fra dette felt, men vi kan ikke flygte. For bag os ligger en skæbne, vi selv har sået. En skæbne, hvis yderste konsekvens endnu ikke har fuldbyrdet sig i vores sjæl. Vi har stadig en gæld at betale. Men denne gæld, som tynger et hvert åndeligt udviklet menneske, kan man bære langt lettere, når man forstår dens indre hensigt, end når man ikke forstår den. Derfor har Martinus ret, og lad mig slutte her, hvor han siger, at der hvor uvidenhed fjernes, der ophører det onde at eksistere, der ser mennesket tvært igennem Majas slør, dette illusionernes selvsamme spil, det smil, der har lejret sig på Buddhas ansigt. Det smil, man møder i hver eneste vismands øjne. Det smil, som i virkeligheden kun har ét eneste navn. Guds eget smil. Tak for i dag.